not that one was. Yeah, come on. Jeg kan se ham. Det er dem der. Ej, han har hæppesnappet mig. Jeg er i gang. Hjælp mig. Og se, alle er jo lige her. Hvor er han her? Han er her. Det er Wolverine. Hej alle sammen, velkommen til en video business video gaming. Og i dag, der spiller vi Fortnite Duos med min far. Ja. Og vi klarer jeres challenges. Og i dag, der er det, vi må kun bytte loot ud med spiller. Og så, hvis vi nu har to guldgøns, og vi dræber en spiller, der er grå gøns, så skal vi tage de grå gøns. Og hele skal vi ikke bytte. Hver gang vi dræber en spiller, så bytter vi vores guns ud med det, som spilleren har. Så det her er faktisk en challenge, hvor vi for en gang skyld skal håbe på, at alle andre spillere har bedre guns end os selv. Ja, og det er Football Team FC, der har lavet den. Og tusind tak, Football Team FC. I må endelig skrive alle jeres challenges til os i kommentarfelterne, så skal vi nok lave dem. Og vi lander i Breakwater Bay. Så når vi lander, må vi tage hvilket som helst guns, vi har lyst til. Det er en mission med, at jeg skal hyre ham der. Fedt. Lad os bare hyre nogen. Så skal han også bare lige bytte våben ud, hvis vi gør os. Ja. Det må vi lige fortælle ham. Det må vi håbe, han gør. Nå, nu må vi se. Jeg har glædet mig helt vanvittigt meget til den her challenge. Ja, men jeg har også glædet mig helt vildt. Det er jo en af de challenges, vi altid gerne har vil lave. Jeg håber, folk har bedre våben end os. Ja, okay. Jeg har en shotgun. Det er vist meget godt til at starte, men det skal alligevel byttes ud på et tidspunkt. Åh, oh, han marker lige match. Nej, han kan stå match til os. 40 metal. Let's go! Okay, det er rimelig sindssygt. Det er fordi, der er de der forskellige NPC'er, der gør nogle forskellige. Der er også dem, der kaster chok splashes og alt muligt. Aha. Jeg tager den her Cobra og en Twin Mag. Ja, så tager jeg også lige en Twin Mag. Og der er en spiller herovre. Jeg render lige over og dræber ham. Skal jeg gøre det? Jo. Han er herovre. Jeg har også to lille af guns, så jeg vil helst ikke miste dem. Nej. Nå, ho, jeg skal bytte med ham her, hvis jeg flikker ham. Dræbte jeg ikke en? Jo, jeg dræbte en! Nej! Jo, jeg dræbte en, som har sit loadout her. Okay, jeg dræbte ham her, tror jeg. Nej, jeg dræbte ham herinde. Nej, hvem dræbte jeg? For jeg dræbte ham, der har den grønne. Jeg dræbte ham herinde, tror jeg. Godt. Okay. Og jeg skal bytte mit lille af guns. En af dem havde det her kinesiske blad, og en af dem havde en kobra. Jeg tror, det var ham, jeg dræbte. Det er lidt svært, når det var en hel due, vi dræbte. Ja, men jeg tror, vi har fået en lulu. Åh! Åh! Oj, vi skal langt. Og jeg har katanaplæn. Let's go! Ja, jeg tager den her bil og kører ud. Far? Ja? Jeg fik den der augment med, at man har to skud sniper. Sejt. Det er meget godt, når du har en sniper. Og det er dig, der kører. Ja, det er mig, der kommer lige bag dig her. Ej, der er nogle andre. Jeg kunne høre, der var nogle. Vi skal ikke gå efter at fight dem. Nej, det skal vi faktisk ikke. Jeg vil gerne have bedre guns. De er lige her, de er lige her. Ja, jeg kan godt se dem. Okay. Ja, jeg dræbte ham her, okay. Jeg dræbte den anden. Der er endnu en, der er endnu en. Ja. Okay, heavy sniper. Så skal jeg den der. Okay, jeg skal smide med en den der og den. Okay, jeg er færdig. Okay, det var mig, der dræbte ham, så skal jeg smide det igen. Ja. Han har en grå red eye, en grå combat og en blå heavy sniper. Ja. Det er jo verdens dårligste loadout, det her. Hvorfor render folk rundt med det? Det var bots, far. Det var bots. Ja, for de rendte rundt med grå guns. Men så du også, hvor mange skud de missede? Ja. Ja, det har du ret i. Solen! Og jeg har ikke et katana-blade. Jeg kan ikke hyre nogen her. Jeg kan til gengæld købe noget chok. Jeg kom ind på solen, men heldigvis havde ham været healing. Så jeg har healing. Ja. Skynd dig, far. Jeg skynder mig. Hvor langt er der? Rigtig langt. Det er helt inden ved andet. Den der ø, der er ved andet, skør. Det er langt. Jeg har healing med mig. Jeg har dræbt to, du har dræbt tre. Der er spillere her også. Ja, der er en her. Det var en pile. Jeg kommer. Det er to pile. Det er to piler. Jeg kommer. Den ene er nok. Den ene er nok. Bare så den. Den ene er nok. Jeg skal have det her loadout. Ja, hvor den anden? Han er heroppe i stedet. Og den der kampe. Jeg fik så meget bedre guns. Han er her! Ej, han cracked mig! Han bygger og bygger og bygger. Bare skud, så skyder jeg ham.
Få ham, skat. Værsgo! Fik du ham? Han havde guldpistol! Fik du ham? Ja. Okay, far. Ja. Jeg har drømmeloadoutet. Åh, hvor er du god. Det har jeg ikke. Min far, Football Happy Friend, har lavet en ny joke. Okay, jamen lad mig da høre. Okay, her kommer den. Far, kører du ikke lige forbi McDonald's? God idé, jeg er hjemme klokken 10. Du er den bedste. Hvad har du købt til mig? Ingenting. Du sagde, jeg skulle køre forbi McDonald's. Oh my god, far. Den er sjov, den joke. Den er mega sjov. Ja, den er god, Football Happy Friend. Ja, hvis der er en masse andre af jer derude, der har nogle jokes, så må I endelig skrive dem i kommentarerne, så tager vi dem med i vores videoer. Og det er lige meget, om jeg selv fundet på dem, eller om jeg svinder og sagt dem, eller om jeg får dem på nettet, eller hvad det er. Det skal bare være en joke. Ja. Den har vi med i en video. Okay, vi skal til at videre. Ja, de var gode. Men vi fik bananerne. Ja. Jeg er så low. Jeg er 49 liv og 0 skjold. 5 minutes later. Jeg tror, hvis vi tager op på en af de her bygninger oppe i Megacity, så kan vi måske se de spillere, uden de kan se mig. Ja. Så kan vi få hype om, så kan vi måske se dem, der er taget op til den her flyvende ø. Okay, hvor er der nogen? Der er en! Okay, hvorhen? Herunder. Kan jeg lige tage ned? Han lige tage herned? Han tager op! Han tog ned. Ja. Kom, vi tager ned. Han har ombestemt sig. Ja, det er ond. Han tog den her. Han er her. Han er lige her. Jeg kommer. Hvor er I henne? Han er lige her. Han er lige taget derover. Der er en, der skyder efter mig. Der er en anden en. En busk. Der er en busksniper, der skyder efter mig. Kan du se ham? Han er lige ved at dø. Far, kom og hjælp mig. Tungen. Hvor er han? Han er her. Han er bygget op. Han er helt derovre. Han er ramt 16 igen. Ja, jeg dræbte ham. Jeg dræbte ham på motorcykel. Dræbte du ham? Ja. Så skal du tage hans loot. Ja, men hvor er han? Han døde her et sted. Men jeg ved seriøst ikke, hvor han er, men jeg dræbte ham. Du dræbte ham, men du ved ikke, hvor han er. Ved du hvad? Sådan er det. Kom, motorcykel. Skynd dig. Jeg er klar. Tak for. Men hjælper det? Wow. Åh, oh, han er død. Stod han død. Hvor er fanden, der skyder? Ja, der er. Op på øen. Her, han er lige her. Der er også nogle andre. Jeg har den ene. Ude i vandet herovre. En kvongbank. Ja, jeg dræbte kvongbank. Jeg fik dem begge to. Nu skal jeg bygge guns med ham her. Ja, og jeg skal bygge loot med dem her. Alt mit drømmeloot bliver til noget lorteloot. Jeg dræbte en herovre. Yes. Jeg fik to. Der var også ham der flygtede, kan du huske det? Ja. Ja, hvor er han henne, mand? Jeg ved det ikke. Ej, jeg har ikke noget liv. Der er et medkit her. Jeg er 41. Han der lavede noget at kravle, som jeg nokkede på motorcyklen med Red Eye. Han er død nu. Godt. Men der var en anden, hans marker. Hvor er han henne? 2 minutes later. Hov, der er nogen, der skyder efter os. Det er lige her, der er nogen også. Kan du se, de har bygget? Ja. De er dem. Kom. Jeg kommer. Her. Jeg er med dig. Nå, han er derovre. Jeg kan se ham. Det er ikke ham, der er Weeble. Det er dem der. Ej, han hæppestapper mig. Hvor er det ikke ham? Jeg er i gang. Hjælp mig. Jeg fik et guldæg. Han har fået mig. Han er her. Det er Wolverine. Prøv at se, alle er jo lige her. Hvor er han her? Hvad rammer han spot så godt? Ja, det ved jeg ikke. Jo. Kom igen. Husk vores konkurrence om et gratis battle pass, når vi rammer 500 subscribers. Så skynd dig ind og abonner på vores kanal, hvis du ikke allerede gør det. Og fortæl alle dine venner, der spiller Fortnite, om Isla Cervelo Gaming. Vi vil takke af. Jeg håber, I vil like og subscribe til vores kanal. Og tak til Football Team FC. Ja, tusind tak, Football Team FC, for den her fede challenge. Det var helt vildt sjovt. Hej. Tak fordi I så med. Hej. Hej.